Det, jeg ved noget om, det er jo skuespillerskolen. Ja. Og der er det klart, du skal kunne gå ind. Det nytter ikke noget, jeg kommer ind som Hamlet og siger, hvad siger Hamlet? Han siger, at være eller ikke være. Ikke? At være eller ikke være, det er spørgsmålet. Det vil være med sønderjysk tone. Ja. Og hvis jeg virkelig sagde det på sønderjysk, og ved, eller et og ved, det er det store spørgsmål. Altså, kan du se, det kalder på grinet, ikke? Ja. Og det var ikke det, vi ville have frem her. Det skulle gerne være dybt alvorligt. Lys, hvor er vi? For jeg er truslen, der herover. Hov, vent du lidt, jeg far, hvad hvis? Næste gang, så skal gamle balloner... Nej, og den er vores helt ej. Du har tunet ind på Stemmen bag Stemmen. En portrætserie om den danske dopingbranche og ikke mindst de ikoniske stemmer fra den. Dine værter er Frederik Daggaard og Kasper Norge, og i dag har de besøg af mig, Lars Thiesgaard. Rigtig god fornøjelse. Hej og velkommen til det allerførste afsnit af Stemmen bag Stemmen. Jeg hedder Kasper, og jeg har simpelthen glædet mig helt utrolig meget til at byde velkommen til vores første gæst, manden med de tusind stemmer, Lars Thiesgaard. Som en af de mest benyttede dopper herhjemme, kender du formentlig navnet. Men hvis ikke, så kender du helt sikkert hans stemme. Den er nemlig stemmen bag stemmerne til karakterer som Sorteper, Grisling, Pumba, Don Canage, Gargamel, Yoda, Scooby-Doo, Jokeren og 991 andre. Nogle af dem kommer du til at møde her i løbet af snakken i dag, men vigtigst af alt, så kommer du til at møde stemmen bag stemmen. Og har du noget at tilføje, Frederik? Så vil jeg måske bare gerne starte med at fortælle lidt om, hvorfor jeg synes, det er mega fedt at være her i dag. Kort om mig selv, så jeg er far til to små unger, en dreng og en pige. Pige på 2 år, og en dreng på snart 4 måneder. Og jeg synger jo ikke almindelige børnesange for dem, når de skal sove. Jeg synger Disney-sange konsekvent, fordi jeg synes, det er hyggeligt, det er sjovt. Det kan også noget andet end de der. Ikke fordi jeg synger også de andre børnesange indimellem, men det synes jeg bare er... Det er en del af far, og det skal de have med. Og det er derfor, jeg synes, Disney-stemmer især, hvad det har betydet for mig og min person, det... Ja, jeg vil ikke sige alt, men tæt på. Det har virkelig haft en stor betydning for mig og for min opvækst, og det synes jeg også, mine børn skal have med videre. Det er det, lidt indoktrineret til. og så synes jeg, det her med at komme ind på, du var lidt inde på det før, det her med, hvad er det, man lægger i de her karakterer. Det er ikke bare en stemme, der er noget personlighed. Ja. Og nogle gange opstår der bare noget magi imellem stemmen og karakteren, og der er jo nogle af dine figurer, som jeg jo særlig kan fremhæve der, ikke? Hvor det er jo bare... Det er jo magi, der sker der, og man kan ikke forklare det på formel, hvad det er, der går godt der. Det er noget, der skal helt specielt talent til, ikke? Og den betydning, det så kan have for andre mennesker, det synes jeg er fantastisk. Mm-hmm. Og det er den betydning, der har for mig og for mit liv, og forhåbentlig også for mine børn. Og derfor vil jeg gerne være med til at lave sådan en podcast sammen med Kasper. Ja. Jamen tak for ordene. Det glæder mig meget. Vi har jo siddet og lavet det her, og... Jeg har selv en oplevelse som barn, altså der var jo ikke så meget tegnefilm, men der var jo de her biografoplevelser, og for eksempel Junglebogen, som jeg ser i 1967, hvor jeg har været 8 år gammel, i den lokale biograf, selvom det er en lille by, jeg kommer fra nede i Sønderjylland, så havde også mindre byer jo deres egen biograf dengang. Jeg kommer fra Gråsten, 5.000 indbyggere. Der havde vi en biograf, og der var jeg inde og se Junglebogen, og det var... kæmpe oplevelse. Og så vi tit de der shows, man satte sammen af kortfilm. Så var der måske sådan 40 minutter eller en times tid med de der Pluto og Mickey og sådan noget. Den var Disney sjov. Ja, jeg kan stadigvæk huske at sidde i biografen. Så havde man jo sine favoritter, ikke? Og så det der, man vidste jo ikke, hvad den næste var. Og så kom Anders Sand op. Yay! Så var der som regel kæmpe jubel, ikke? Og så kom der måske et op, hvor der var nogen, der sådan, og de synes måske ikke lige, at Mickey var det fedeste, eller hvad ved jeg, ikke? Men bare hele den der stemning at sidde sådan en flok unger i sådan en biograf, og så bare få de der vidunderlige, flotte, sjove, høj kvalitet tegnefilm.
Og så læste man Anders Sandblad, og det fyldte bestemt også meget i min opvækst. Ja. Og en af de der ting, når man så i Anders Sandblad, at man kunne vinde en rejse til Disneyland i USA. Ja. Altså, man tænkte på, at det kunne lade sig gøre, ikke? Det var jo... Ja. Ikke? Jeg vandt aldrig, men det fik jeg indhentet som voksen. Og det er jo det, jeg plejer at sige, det er aldrig for sent at få en lykkelig barndom. Det, man ikke oplevede der, det kan man så lægge billet ind på her som voksen. Ikke? Præcis. Men med den kærlighed og med den entusiasme er alt det her dubbing blevet lavet. Ja. Vi ledte dengang efter folk, der synes at det her var det sjoveste arbejde. Altså, man kunne ikke komme med på de her tv-serier, hvis man leverede sådan en lidt ugidelig, eller ej, jeg gider ikke tage replikken igen, så kom man bare ikke. Altså, så kom man ikke i studiet igen. Vi ville have de folk, som var med på, når vi sagde, ej, den kan godt blive lidt bedre. Ja, ja, fedt. Ja, ja, lad mig lige prøve igen. Mm. Altså, den energi. Ja, ja. Og det, kan man sige, kunne vi jo bare sådan håbe på, at når man så sad og så det derude hos jer og så videre, at om ikke andet, den energi og den glæde ved arbejdet, og den omhu, at den på en eller anden måde blev registreret. Men det, man kan sige, vi havde en fest ved at lave det, og gik meget op i det, og så var vores tanke, at det ville også have en smittende effekt. Vi kunne mærke, at de amerikanske skuespillere, som vi havde i ørerne som forlæg, de var fuld af masser af liv og glæde. Ja. Og det var det, vi ville prøve at bringe videre i de danske versioner. Ja. Og sådan er det jo også med engagement, det smitter jo, ikke? Ja. Altså hvis du ser en taler, der står og holder en tale, som der er slet ikke noget liv, noget engagement, så synes man, det er en virkelig kedelig tale. Ja. Men hvis vedkommende taler om, ikke? Ja, fuldstændig. Det kan være det mest spændende i verden. Ja. Men omvendt kan du tale om noget rigtig, rigtig kedeligt, men hvis du gør det med liv og sjæl, så bliver det spændende. Mm. Så bliver det spændende. Ja, og det er jo det samme, der er på spil her. Det er det, og man kan sige, at de der tegnefilm er jo så fulde af, mange af dem i hvert fald, energi og sådan noget, også høj energi, mange af dem, ikke? Altså, tegnefilm er jo et medie, hvor alt kan lade sig gøre. Det er jo det, der er så vidunderligt. Det, du kan, og som skuespiller, så skal du lægge stemme til et askebæger, der falder ud fra 20. sal. Altså, hvordan lyder det askebæger? Altså, det er jo enormt skægt. Altså. Ja, ja. Og på den måde, så har vi haft, hold da op, hvor har vi grinet meget i studiet, og hvor har vi også grædt, fordi det er jo som med de store tegnefilm, er der jo scener, som man, altså hvor jeg har siddet som instruktør, og vi behøver bare lige at nævne Løvernes Konge, hvor han kalder på sin far, ikke? Altså, ja, ja, ja. Der må det simpelthen, vi tager lige en pause. Der spoler vi stadig. Der er opstået sådan et kollektivt traume, ja, det skal man også. Man skal virkelig være varsom med, hvornår er vi. Og det synes jeg er det fantastiske med mange af de her film, fordi de store biograffilm især, de har jo, der er mange, der siger, Disney, det er sådan noget lyserødt, og så siger nej, det er det ikke. Altså, det har det aldrig været. Nej. Hvis du kigger på de store film, selvfølgelig kan du finde noget Mickey og Minnie, hvor det hele er sådan lidt lyserødt, hvis du skal kalde det måske forkert farve, men det er meget sådan, da-da-da-da. Det er ikke så dybt, måske. Nej. Men det er det da i mange af de store film. Ja, altså det er jo storslået, ikke? Ja. Altså på alle følelsesparametrene, eller hvad man skal kalde det, ikke? Der er hele livet repræsenteret, ja, og der er bitterhed, og der er vrede, og der er jalousi, og der er misundelse, og der er stor lykke, og der er stor glæde. Ja. Hele paletten, og det er det, der gør det spændende at lave og viderebringe. Og så tænker jeg, at man kan bruge de her film til at tale med sine børn om alvorlige emner også. Mm-hmm. Ja. Jeg kan huske, da vi havde set Løvernes Konge, der var min søn 5 år, og på vej hjem fra biografen, så kommer det pludselig om fra bagsædet. Far, skal du egentlig dø før os? måtte vi jo snakke lidt om det. Ja. At det skulle jeg jo nok, hvis alt gik som biologien. Ja. Ja. Og så videre, ikke? Og jeg mener, det er ikke sikkert, at vi har fået den snak. Nej, og på den måde er det netop en god åbning til de her. Altså Disney-film og måske tegnefilm i det hele taget, men særligt Disney-film er jo en åbning til livets store spørgsmål og store snakke, ikke? Helt det er jo, jeg begyndte at lægge mærke til den der, hvor alders, altså hvor gammel skal være for at se det. Ja. Jeg har aldrig tænkt over for det. Det begynder at give mening. Lidt, altså. Der står altså Kirsten Rolfe som havheksen. Ja, ja, kæft, ja, for sig. Det er altså, det er hård kost. Altså. Det er det nemlig. Ja. Ja. Jamen, det skal man skal, og så igen, så står der et tal deroppe, og så skal du kende dit eget barn. Ja. Du kan godt have en 8-årig, der er simpelthen så følelses fuld, eller at det skal måske ikke se Løvernes Konge, for han er 10. Nej. Så der ligger et stort ansvar, det synes jeg. Helt bestemt. Ja. Men Lars, nu er vi
super godt i gang med snakken her. Ja. Og men jeg vil lige høre, om vi lige kan træde bare lidt tilbage, bare lige til sådan, hvordan startede det hele det her? Altså, hvordan kom du ind i dopingverdenen? Jeg er uddannet skuespiller og bor i København, og der er altid, når man er skuespiller, perioder, hvor man ikke har så travlt. Det kan være et par uger mellem to jobs. Eller jeg er konstant på jagt efter, hvad kan man lave, når man ikke nødvendigvis står på en scene. Kan man blive dygtigere til filmskuespil, kameraarbejde. Jeg var i gang med at læse lydbøger, det var jeg begyndt på. Og så falder mine øjne på sådan en kursus for skuespillere, arrangeret af Dansk Skuespillerforbund. Lær at lægge stemme til tegnefilm. Mm. Og jeg tænker bare, det er da sjovt, jeg aldrig har tænkt over, at det er jo også er skuespillere, der gør det. Altså, her har jeg altid elsket tegnefilm, så jeg melder mig jo, og er så heldig at komme med. Der var rift om at komme med på det kursus. Det er Henrik Kofod og Niels Bang Mikkelsen, der underviser os en uge. Okay. Møder vi ind hver dag, og jeg kan huske, om vi var der 3 eller 4 timer, hvor vi så lærer teknikken og slutter af med, at de har fundet en masse forskellige figurer, der har vidt forskellige slags stemmer, og ligesom siger, nu skal vi som afrunding lige finde ud af, hvor mange stemmer har du? Ja. Og jeg sidder derinde og kaster mig ud i det, og der var en rigtig god stemning, og teknikken var også virkelig sådan positiv. Ja, prøv lige igen, eller hov, du kom lidt for tidligt, eller du skal prøve, om du kan snakke lidt hurtigere. Altså, hele den der præsentation er et sted, hvor man virkelig havde en fest, og det fede var jo, at du kunne blive ved, hvis der er en replik, der drillede, så bliver du ved, indtil den var der. Ja. Mm. På teateret går du ind, og hvis du har en dårlig aften, eller åh, den replik, den var sagt, jeg var slet ikke med, så er der, kan du ikke sige, jeg tager den lige igen. Ja. Jeg kan faktisk godt gøre det bedre. Ja. Jeg kunne i går. Så. Ja, det er jo det. Og der har du det med den næste. Du har en aften, hvor det går fantastisk på teateret. Ja. Og du sidder derude og er høj, og de andre er glade, og hvor var vi gode i aften, tillykke og bla bla. Og så kommer den. Kan vi gøre det igen i morgen? Ikke? Og det må man jo så stole på, man kan, og man kan aldrig lave det. Men her oplevede jeg, hvor fedt det var at kunne gå ned i replikkerne og blive ved. Hvis der var en, der drillede, så det er de ord der, må jeg sige noget andet? Eller hvad det nu kunne være? Mm. Eller den der vrede, du får den ikke frem. Hvad er det? Han er ikke kun vred, han er også, hvad det nu kunne være. Ikke? Altså den der dykke ned i den der verden, det var så spændende. Ja. Og der, hvor vi så skulle, hvor de sagde, kan du lyde sådan, kan du lyde sådan, der oplevede jeg, at også til min egen lidt overraskelse, at jeg kunne godt lyde sådan, og jeg kunne også lyde sådan. Og en af lærerne, der jeg kan ikke huske, hvem af dem sagde til mig, da jeg kom ud derindefra, sagde, hold da op, Lars, du har mange stemmer. Og det var sådan fedt. Det opdagede du allerede der? Det fik jeg i hvert fald at vide der. Ikke? Du anede det ikke, før du gik ind på det kursus, at du havde det i dig? Nej, ikke rigtigt. For det er jo også noget med, altså, hvad kan man sige, hvor meget har man. Jeg har senere fået at vide, jeg tænkte i starten, jamen det vil alle kunne, bare de træner. Men senere har jeg talt med en, der ved noget om, hvordan man er bygget ned i halsen og sådan noget. Han siger, det har altså også noget med det at gøre. Altså du kan være heldig disponeret rent hernede i stemmeområdet, for at du kan nogle ting med din stemme, at du uden besvær kan gå op i det lyse, uden at det lyder anstrengt, at du kan tale ned i halsen på den her måde, uden at det er anstrengt. At du lige kan give lidt grus på stemmen, uden at det er ansat, og så videre, så videre, så videre. Alle de der ting havde jeg legende let ved, okay. Og jeg synes, jeg havde en fest med det. Ah, fedt. Og det gør jo så, at jeg går fra kurset med sådan et håb om, at jeg måske kan få noget arbejde. Ja. Kunne jeg bare også lave det en gang imellem, ville det jo være skønt. Ja. Og så må man bare sige, at jeg er jo så heldig, at det her kursus finder sted i 1988. Ja. Og allerede i 89 begynder det studie, hvor vi holdt kurset, Sun Studio, de begynder altså at få dubbing-ordre ind. TV3 vil lave noget, der hedder Hanna Barbera-teamen, tidligere om morgenen, hver lørdag, tror jeg, hver lørdag-søndag, med Flintstones, Jetsons, Huckleberry Hound, Dastardly og Motley, Yogi Bjørn, sådan noget. Og pludselig var det ikke noget, man skulle lave en gang om måneden. Pludselig skulle han have et hold af folk, der var villige til at komme flere gange om ugen, for at kunne nå at producere så meget. Og der var jeg en af dem, der blev spurgt, om jeg ville sige ja til det, fordi det nyttede ikke noget, hvis jeg sagde, jamen det vil jeg gerne, men jeg kan ikke i de 3 uger der. Altså man skulle ligesom sige, nu kører vi. Ja. Er du med på holdet? Og det sagde jeg ja til. Ja. Og derfra udvikler det sig så, fordi pludselig siger han til mig, Lars,
vi har fået problemer med at nå at oversætte. Kunne du oversætte noget af det? Og jeg havde en B-plan. Hvis ikke det lykkedes for mig at blive skuespiller, ville jeg være journalist. Okay. Jeg har lavet skoleblade hele mit liv. Jeg elsker at skrive. Mm. Så det var jeg ikke bange for. Nej. Det ville jeg gerne prøve. Fedt. Så oversatte jeg. Og så var der noget, der skulle instrueres. Og kunne du ikke tænke dig, fordi han kunne ikke, og kan du ikke? Og så prøvede jeg at instruere, og så pludselig kom Disney på banen med Peter Plys-serien, nye eventyr med Peter Plys i 100 meter skoven, og sagde, vi vil gerne høre, om du kunne tænke dig at være instruktør på den, være med til at finde stemmerne, altså være med helt fra starten. Vi skal have fundet den danske æsel, danske grisling, danske Peter Plys, sådan som de skal lyde. Allerede der blev du tilbudt den? Ja. Okay. Der er vi nok i starten af 90'erne. Ja, og også bare lige en lille fodnote, jeg noterer mig. Allerede, altså det er jo ret tidligt, du allerede får, altså bliver dopper og oversætter, instruktør og caster, så også i virkeligheden det. Altså det er jo det, jeg mener med at være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Ja. Og jeg kunne selvfølgelig have valgt, der var nogen, der på samme måde, kan man sige, blev spurgt, som sagde, nej, jeg har min teaterkarriere, jeg elsker at spille teater osv. Jeg elskede også at spille teater, men jeg synes bare, det her var så vanvittigt sjovt, og det forenede nogle af de ting, jeg synes, jeg var god til. Det fandt jeg ud af, da jeg instruerede, at jeg havde en stor glæde ved at sige, hey, tag den lige igen, jeg sidder jo hele tiden og lytter på den originale og den danske. Jeg har en højtaler med den originale stemme, og så en med den danske. Og skal hele tiden afgøre, nu har vi to replikker, der spiller det samme på to forskellige sprog. Ja. Og det der med at kunne høre, der mangler noget i den danske, vi er ikke helt på niveau med den amerikanske, hvad er det, vi mangler? Jamen, det er mere kraft, eller det er mere glæde, eller det er mere, kan du få den der latter til at blive endnu mere gakket? Det blev for meget. Men skru lidt ned, men det var, altså, du ved, helt den der leg. Ja. Og så mærke folks glæde over at blive arbejdet med, og vi kan alle sammen mærke, der var den. Ja. Så det var jo sådan en lille hurra, og så et lille kryds, nu vinger vi den af. Ja. Sid og arbejde sådan, tiden flyver afsted, du er dybt koncentreret, og så har du fået Tarzan indspillet i dag, så holder du frokostpause, så kommer hende, der spiller Jane. Nu skal hun svare på det, du lige har lavet i formiddags med Tarzan. Og du kan åbne for den danske Tarzan, så du kan høre, spiller det sammen på dansk. Altså hele det der puslespil. Okay. Elskede det. Nu har du lige forklaret lidt om den instruktørposition her. I hvilken rolle har du oplevet den største udfordring? Er det som caster, instruktør, dopper eller oversætter? Der er rigtig mange udfordringer i hver eneste af de her ting. Altså, det der med at lægge stemmer til, det har jeg betragtet som et utroligt vigtigt sted for mig at hente energi. Mm. Jeg bruger også enormt meget energi, men man får også rigtig meget energi. Så det er der, hvor jeg har følt, der har jeg virkelig som fået mit skuespiller. Og jeg er nok, det fik jeg også at vide, da jeg var på teateret, at jeg spillede altid meget stort. Mm. Og nogle gange sikkert også for stort i forhold til rollen, men det har altid været min måde at være skuespiller på. Jeg giver nogle meget sådan, stærke, kraftige bud. Og der var flere, der sagde til mig, da de hørte mig i tegnefilm, det passer til dig, Lars. Mm. Det passer til det der, ud over stæberne, fuld knald, og give den en på Singadusen, altså. Ja. Overvejer du nogensinde musical? Når du siger det, så kommer jeg til at tænke musical, men så skal man, altså, du synger da også meget bekendt. Ja, jeg synger jo en lille smule, men der var faktisk en rigtig stor og meget dygtig instruktør, sanginstruktør, som jeg var på kursus med som helt ung skuespiller, som sagde, at hvis jeg tog over til London og gik til sangundervisning hos ham i et par år, så ville han mene, at jeg kunne være med i de der musicals derovre. Ikke? Okay. Og så kunne jeg bare mærke, da han sagde et par år. Jeg var lige blevet færdig som skuespiller. Nu har jeg brugt 3 år. Og jeg elsker musicals, og jeg synes, det er fantastisk. Men jeg kunne bare mærke, at jeg skulle ud og lave noget nu. Jeg var ikke klar til 3 år på skolebænken, hvor jeg skulle starte fra nul og lære at synge. Nej. For også det skal man have kæmpe respekt for. Jeg synger Hakuna Matata. Jeg har en god stemme. Jeg er musikalsk. Og jeg kan synge med tegnefilmstemmer. Jeg kan sikkert også godt synge, uden at det skal være tegnefilmstemmer. Men jeg mangler rigtig meget teknik for at kunne løse en stor sang i en Disney-tegnefilm. Okay. Hvis ikke det må være med en sjov stemme, ikke? Da jeg var en teenage gris! Altså, det kan jeg finde ud af. Ja, den sidder der. Ja, der stod i øvrigt, da jeg var en lille gris, og så sagde jeg til dem derude, ej, det skal være en teenage gris. Det var meget bedre. Ej, hvor sjovt. Ja, det er meget skægt. Det
Det var din, den der. Der var dengang, da vi lavede de der film, var der mere, lidt mere plads, end der er i dag til at være impulsiv. Hvis vi får sådan en idé i dag, og det gør vi da, gudskelov, så skal vi altså lige spørge om lov. Okay. Dengang var det lidt mere, hvis det fungerer, så kører, så kører vi bare. Okay. Ja. Der er lidt, der bliver holdt lidt mere i. Men altså, det var for at sige det her med stemmerne. Instruktion er super spændende, fordi det der med at få være med til at finde stemmerne, hold møde med kunden om, hvem kunne de tænke sig var med, er der nogen, de har tænkt på. Vi får jo nogle meget præcise beskrivelser af de amerikanske originalstemmer. Ja, hvordan foregår det egentlig? Jamen, vi får noget, der hedder en creative letter, som nærmest er sådan en bibel, hvor der står alt, hvad du næsten kan finde på at spørge om i forhold til filmen. Hvor mange sange er der med? Hvor ligger de i filmen? Hvor mange af dem skal dobbes til dansk? Er der nogen, der ikke skal dobbes? Hvis vi nu tager biler som eksempel, så bliver alle bilmodellerne i biler gennemgået. Dette er en original Fiat fra 1959, bla bla bla. Dette er en Lynet McQueen, en bil, vi har opfundet til filmen. Det står i det der creative letter. Ja, men hvad der ikke står der. Okay. Og det er jo fordi, man kan sige, det giver mening. Ja. Nu skal måske over 50 lande i hele verden lave deres version. Ja. Forestil dig, hvis de alle sammen ringer, den der bil, hvad er... Altså, så her... Ja. Bam! Her har I svaret på alle spørgsmål. Ja. Og så kan vi tale med dem om, når vi så begynder at lave stemmeprøver, hvis der er noget, der ikke fungerer. Hvad er det, vi mangler? Hvorfor kan I ikke godkende den danske? Nej, vi synes, der mangler det og det. Okay. Men vi får jo en meget præcis beskrivelse. Den, der laver den her stemme, er en skuespiller, som er i 50'erne. Vedkommende har spillet et hav af store Shakespeare-roller på teaterscenen. Og allerede der, og så får vi nogle små lydklip, hvor vi kan høre stemmen. Stemmen er en... nede i det mørke stemmeleje. Den har en naturlig, en lille hæshed. Sådan nogle detaljer. Og så går vi i gang og kigger ud i vores kære danske kongerige og siger, hvem har vi af skuespillere, der måske på samme måde har lavet store Shakespeare-roller på Det Kongelige, eller Aarhus Teater, Odense Teater, eller et andet sted. Ja. Det finder vi ud af. Hvad med stemmen? Passer det? Vi skal have alderen til at stemme nogenlunde. Der er ikke at være på årstal, men derhenad. Ja, ja. Som regel kan man godt spille lidt yngre, end man er, okay, på de store film. Det er svært det modsatte. Okay. Ja, det er sjældent, når vi ser det. Det tror jeg så næsten aldrig, vi ser. Okay. Men når vi så har fundet ud af det, så holder vi et møde med vores kunder og siger, vi har kreativt ud fra de oplysninger tænkt, at det kunne være den. Måske har vi 4, 5, 10 bud, hvis vi er heldige. Og de har måske også gjort sig nogle tanker. Deres PR-afdeling har gjort sig nogle tanker. Fordi filmen skal jo også sælge nogle billetter. Så der kan godt være nogle ønsker derfra. Der kan være en skuespiller lige nu, der bare er på alles læber. Ja. Eller en, der lige har vundet Vild med Dans. kunne der være en rolle til vedkommende? Ja. Så vi kan få lidt sjov omtale der. Okay. Så der er mange interessenter i spil der. Og vi får lavet en liste med prioriteringer. Hvem kontakter vi først? Og det kan være, at vi aftaler, lad os lave 3 bud i første runde af stemmeprøverne. Og det er jo så en casting. Så kontakter vi. Og der er mange ting, vi skal spørge om. Der er noget løn, der skal på plads. Der er tidspunkt, vi skal indspille i. Og om der kan jeg ikke, der laver jeg en film i Skotland. Nå, videre til nummer 2 på listen. Vi ender så med at få nogen til at komme ud og lave det her arbejde. Det måske en halv time til en time i studiet. Vi giver dem al den information, vi kan om figuren. Viser dem de små klip, vi har. De laver de replikker, som vi har fået tilsendt. Det er måske 10 replikker. Hvis der skal synges, så er det en stump af en sang. Kommer der en sanginstruktør ind? Det er nemlig ikke noget, jeg kan finde ud af med sang. Og så bliver det sendt afsted til USA, så lytter de på det. Så kommer der svar tilbage. Vedkommende nummer et eller andet er blevet godkendt. Eller der er ingen af de tre, der rammer den. Vi tror, I leder lidt for. I skal prøve at søge efter nogen, der er lidt ældre. Eller hvad det nu kan være. Okay. Også nogle ting, hvor du tænker i starten, I kan ikke dansk, men kan I så høre det, I siger nu? Ja. Jeg kan huske på klokkeren, vi havde 3 afsted som Quasimodo, og de var alle sammen gode, og det var den rigtige alder, og de spillede fint. Så skrev de, det er nogle gode stemmeprøver. Men der mangler i alle 3 stemmeprøver den smerte, der må ligge, hvis man har været spadet inde i et tårn hele sit liv. Det kan de simpelthen høre. Hold da op, man. Og jeg tænkte jo, har vi slet ikke snakket om det med skuespillerne? Og det måtte jeg bare kende, det havde vi ikke. Ej. Min fejl jo, som instruktør, ikke? Ja. Måtte ringe til dem alle 3 og sige, prøv at høre. Vil I komme ud igen? Ja. Og så var de alle 3 i stand til, og så pludselig kunne vi høre det. Okay.
og give det sådan et lille slør af noget melankolsk, noget smerte i visse steder i replikkerne. Okay. Der kommer Disney tilbage. Ja, nu har I, har I løst opgaven, det er rigtigt, og vi kan bedst lide den og den. Ikke? Det er virkelig interessant det her, fordi det er jo så som dopper, og særligt som instruktør caster, så skal du, eller I, ligesom, I skal have noget baggrundsviden om den originale stemme. Det er en, der spiller Shakespeare, sådan, okay, så det skal vi måske også prøve at finde en, der har noget her. Ja. Samtidig med det, så skal, er der også noget, altså selvfølgelig karakteren også, den skal også have, den rummer jo også noget, så det er både, hvad rummer den originale stemmes bagkatalog, og hvad rummer den her karakter, ikke? Præcis. Det er noget af puslespillet, egentlig. Jamen, det er det, og det er det, der er sjovt, fordi man sidder nogle gange og tænker, USA har, jeg ved ikke hvor mange, 100.000 skuespillere, komikere osv., de er mange, ikke? Mm. Og vi er et lille land. Jeg tror, vi er 2.000 medlemmer af Dansk Skuespillerforbund, og dertil har vi så alle stand-upperne. Og... Men det er alligevel lille talentpulje at lede i, ikke? Ja, bestemt. Men altså, amerikanerne har jo igennem alle årene været sådan, apropos det, været sådan, wow, nu har I igen fundet en, vi ikke har hørt før, som bare matcher, ikke? Men når du sidder som instruktør og tænker på Madagaskar for eksempel, ikke? Hvor Chris Rock fyrer den af som sådan en lille zebra, ikke? Og tænker, New York stand-up, hvad gør vi? Ja, hvad gør vi? Perfekt. Altså, ja, hvad gør vi her? Ja. Og så hæftede jeg mig dengang, kan jeg huske, ved den der lyse stemme, og så den der næsten maskingevær-agtige salve måde, han taler på. Da-da-da-da-da-da! Og så kommer Mikke Øgendahl ind på min lystavle, og tænker, der er noget energi der. Og så får vi lavet, med hjælp af Mikke, der kommer ind og bare fyrer den af, så får vi lavet en dansk zebra, hvor man måske aldrig ville tænke, det er der vist Chris Rock, der har inspireret til det. Nej, han bliver pæredanser, og den kommer fra Falster. og det fungerer. Ja, det er sjovt. Det er der, det er sjovt. Det er der, det er rigtig sjovt. Jan Gindberg som æsel, ikke? Jo. Ja, fuldstændig. Forrygende. Jamen, det er virkelig skægt. Altså, vi har nogle gange, det kan vi lige runde af med, vi har det, der hedder, at amerikanerne nogle gange siger, at vi ønsker voice match på den her figur. Det betyder, at du skal finde stemme, der minder om den amerikanske. Du kan tage Mufasa i Løvernes Konge, James Earl Jones. Jamen, den dybeste stemme, der kan spille det, skulle vi finde. Og vi endte jo faktisk helt over i operaverdenen og fandt Åge Haugland, som var et meget stort menneske med en kæmpe basstemme. Mm. Og vi havde også en specialmikrofon, Disney havde sagt, vi skulle bruge til den rolle for at få alt det bund, vi kunne med. Ikke? Ja. Og jeg glemmer aldrig, da han kom ind. Vi havde prøvet forskellige skuespillere med dybe stemmer, men da Åge kommer ind og første gang siger en replik. Og det er der, hvor det bliver magisk i studiet. Ikke? Du har det bare sådan... Der var han. Og så har du andre, hvor Disney siger, eller vores kunde, det kan også være DreamWorks eller en af de andre, siger, at her ønsker vi character match. Det betyder, vi kan tage Genie som et eksempel. Mm. Her behøver I ikke at finde en, der lyder som Robin Williams. Men I skal bare finde en, der kan det samme som Robin Williams. Der kan lave parodier, der kan skifte stemme, der har komisk timing. Der kan springe rundt og lave en parodi på den, og så lige skifte stemme til noget andet, og lyde som en ged, og så skal han lyde som en nyhedsreporter, og så skal han lige lyde som en stewardesse. Og så, altså, og der fandt vi jo så Preben Christensen, ikke? Huske takker. Det er også fordi, man skal tænke på en god tegnefilm. Stemmerne i en tegnefilm kunne man sammenligne med et maleri. Der er rigtig mange kulører. Mm. Når du sidder og ser filmen, skal du aldrig være til, er det nu Gaston, der snakker, eller er det LeFou? Altså, stemmerne skal være så forskellige, så du er ikke sekund i tvivl. Det er lidt ligesom, det er ligesom et maleri fyldt med farver, i stedet for, at det er en gråtone, det hele. Ja, helt klart. Og derfor er det selvfølgelig også vigtigt for dem, at stemmerne i alle deres versioner har de samme forskel. Så han lyder på den måde, og han lyder på den måde, og sådan, så der kommer liv. Ja, og både at der kommer liv, men vel også fordi, altså i stemmen ligger der vel også rigtig meget karakter, ikke? Yeah. Nu siger du selv, Gaston, han har jo sådan en lidt dyb, arrogant stemme, ikke? Yeah, altså der ligger rigtig meget karakter i stemmerne, ikke? Yeah. Og LeFou, som er sådan en lys, sådan lidt fjollet karakter stemme, virkelig. Ja, den lille tjener der. Ja, lige præcis. Rønner rundt. Ja, lige præcis. Jamen lige må spørge om noget. Det er sjovt, du nævnte det her med opera, altså hente folk ind fra operaverdenen der. Ja. Fordi, altså, det minder måske lidt om skuespil, men det er vel ikke helt... Det er ikke helt, og det var jo det springende punkt, det var, et er at finde stemmen, men og uden for skuespillerverdenen kan vedkommende så også spille. Ja. Så kan du sige, Mufasa, du skal spille en far. Det er jo ikke som at spille Genie. Nej.
Så efter at have hørt Åge levere en 3-4 af de der replikker, så var vi helt trygge. Altså. Ja, okay. Man kan sige, at det skal også være en rolle. Hvis du kommer fra noget andet end skuespilverdenen, så er det ofte, vil du se, at vi bruger måske en tv-journalist til at spille en tv-journalist. Ja. Altså vi bruger en... I Ratatouille havde vi besøg af en kok, som spillede en kok. Altså, mm-hmm. På den måde, og i biler havde vi racerkører ind og spillede ja. Racer. Altså, ja. Så spiller de en udgave af sig selv. Ja. Ikke? Ja. Men er det så også Disney, der siger, det skal være en racerkører, der er ham her? Altså, de skriver i hvert fald til os, vi har selv brugt en rigtig racerkører i den her okay. rolle, og det kunne være sjovt, hvis I også kunne det. Okay. Og så kigger vi og siger, har vi det? Ja. Og hvis vi har det, så går vi selvfølgelig med og siger, det kunne da være spændende. Ja. Vi havde på biler havde vi Jason Watt med, som medkommentator racer bil, ikke? Ja. Hvad man jo også tit ser, der sidder en sportsjournalist og en, der er racerkører selv. Og så kan de lave et spændende program, fordi den ene ved noget om at sidde nede i bilen, og den anden har kommenteret rigtig mange løb. Præcis. Og når vi så får kontakt med Jason Watt, så siger vi, Jason, vi er egentlig også interesseret i at høre, om du kunne hjælpe os med at kigge manuskriptet igennem. Fordi vores oversætter er dygtig til sprog, men er ikke inde i alle de der detaljer. Og så holdt vi, jeg kan huske, vi gjorde det på den måde, vi holdt et møde med Jason Watt, hvor vi simpelthen havde sendt manuskriptet hjem til ham, og så havde han sat nogle krydser, sat det der, det vil man aldrig sige i racerverdenen. Det hedder, ikke? Hvad hedder det, når du støder ind i væggen, eller muren, eller og så videre, og så videre. Ikke? Okay, så, han var på som sådan en fagekspert, ja, eller hvad man kan sige. Ja, okay. Og på samme måde havde vi en kontakt til Kong Hans, da vi skulle lave Ratatouille, altså okay, den her gourmet-restaurant, fordi vi havde brug for at vide, hvordan udtaler man de forskellige funktioner i et køkken. Mm. Altså, det staves demi-chef, og vi fik at vide, at man siger demi-chef. Okay. Det havde vi jo aldrig vidst, hvis ikke. Nej, nej. Og det er jo også noget af det sjove med sådan nogle film, det er, pludselig, jeg er ikke særlig interesseret som privatperson i biler. Nej. De skal bare starte, når man sætter nøglen i. men pludselig bliver jeg jo så kommer jeg jo ind i den her verden og bliver jo vildt fascineret af det. Ja. Det er sjovt, du siger det der, jeg kommer til at tænke på et klip. Stikkelmand i Troldspejlet, han nævnte dengang, at Løvernes Konge kom frem, hvor, jeg ved ikke, om I kan huske starten der, med hvad hedder det, Verden af Liv, hvor der går myre. Nogle myre, ja. Nogle, ja. Hvor den art findes slet ikke der i Tanzania, den der myre der. Nej, lige præcis. Okay. Ja, vi skal finde et eller andet hår i sol. De myrer deroppe. Ej, det ødelagde hele filmen for mig. Ja. Det var kontrafaktuelt. Ej, men det er dejligt. Jeg er så glad for Jakob Stegelmanns måde at følge tegnefilms. Det sjove er, jeg starter på det her i 89. Jeg var på kursus i 88. Fra 89 bliver det mit hovederhverv. Jakob Stegelmann starter i 89. Nå, ja. Så vi har på en måde haft sådan en parallel karriere på hver sin side af et skrivebord. Ja, ja. Og Jakob har jo også i starten med Disney Show, var han jo så den, der også kritisk forholdt sig til nogle af de dobbinger, vi har afleveret. Okay. Han kunne mene for eksempel med rette, at i Rapsjak var det svært at forstå, hvad Anders Sand sagde nogle gange. Så holdt vi et lille krisemøde om det, og han kunne også nogle gange mene, at blandt andet jeg selv i en rolle talte med så meget accent, at han ikke synes man kunne forstå, hvad jeg sagde på dansk. Ikke? Ja. Så det skulle jeg dæmpe lidt. Og sådan noget. Okay. Men han har altid kigget på det med nogle meget kærlige øjne, og vi har haft et fælles fokus, der hedder, det her skal blive så godt som budgetterne, og det her lille land nu formår at gøre det. Selvfølgelig. Og det har været fedt at have den fælles interesse. Ja, oplevelsen skal være så god som muligt. Ja. Ja. Nu kommer du selv lige ind på accent, og det er så ikke helt accent, jeg vil tale om, men dialekt. Ja. Fordi du er fra Sønderjylland oprindeligt? Ja. Gråsten? Ja. Gråsten, ja. Ja, Gråsten, ja. Og det synes jeg jo ikke, man kan høre på nogen måde, Lars. Nej. Min far har altid sagt, at folk, der taler jysk, når de så kommer ind hos DR, så kommer de på sådan et sprogkursus, hvor de skal lære at tale rigsdansk. Ja. Jeg ved ikke, om det er rigtigt eller hvad, hvordan det er, men der er i hvert fald ikke så mange. Altså, det har ændret sig. Ja. Altså, men jeg vil stadigvæk sige, at jeg ved ikke, hvordan det er på DR i dag, men hvis du hører DR i dag, har man jo åbnet meget op for, at man må gerne lyde der, hvor man kommer fra. Ja. Altså, det beriger faktisk lydbilledet, ikke? Hvor man i gamle dages DR havde sådan en helt skarp, altså det hedder tale og ikke tale. Mm. Altså, man havde sådan nogle meget høje, man skulle opdrage befolkningen. Ja. Det er man jo væk fra nu. Ja. Nu er man mere afspejle befolkningen. Ja.
Det, jeg ved noget om, det er jo skuespillerskolen. Ja. Og der er det klart, du skal kunne gå ind. Det nytter ikke noget, jeg kommer ind som Hamlet og siger, hvad siger Hamlet? Han siger, at være eller ikke være. Ikke? At være eller ikke være, det er spørgsmålet. Det vil være med sønderjysk tone. Ja. Og hvis jeg virkelig sagde det på sønderjysk, og ved, eller et og ved, det er det store spørgsmål. Altså, kan du se, det kalder på grinet, ikke? Ja. Og det var ikke det, vi ville have frem her. Det skulle gerne være dybt alvorligt. Så det er nødvendigt, og i en skuespillers egen interesse, hvis du har en dialekt med dig hjemmefra, at få arbejdet med at lægge den væk. Så det kan være det, noget af dit arbejde. I 3 år er du kommet ind på en skuespillerskole, og du mødes med din talelærer måske en gang om ugen, og har en halv time til en time helt alene med vedkommende. Så arbejder du med at løsne op i stemmen og få din stemmebånd styrket. Og så har du måske en lille sekvens, der handler om at få det rigsdanske puttet ind. Okay. Så du stadigvæk har din dialekt, hvis nu det passer til en rolle. Jeg elsker dialekter privat, men også som en tegnefilmsinstruktør, synes jeg, det er fedt. Spørg altid folk, når vi skal lave noget tegnefilm, hvor kommer du fra? Mm. Det vil sige, du vil godt kunne, hvis jeg nu har en lille rolle til dig i slutningen af filmen, fordi jeg har tænkt, den kunne egentlig godt lyde lidt nordjysk. Det er en fisker, der lige kommer ind. Jamen, det kan jeg godt give et troværdigt bud på. Fedt. Ja. Og så er der jo roller. Nej, hvis vi lige gør færdig med det sønderjyske. Så jeg lærer på skuespillerskolen at få et rigsdansk. Jeg har aldrig talt sønderjysk i mit hjem. Det er måske også vigtigt. Jeg har fanget det sønderjyske nede i skolen, hvor rigtig mange af mine kammerater snakkede det. Og samtidig havde vi meget tysk fjernsyn, så vi var også super gode til tysk. Altså, det er jo lige den der alder, hvor du... Mm. Og så hvis du har lidt sprog, og det har jeg, det ved jeg, så suger du til dig af det der. Så på den måde kunne jeg slå over i sønderjysk, hvis jeg havde en kammerat, jeg ville sige noget til på sønderjysk, og så kunne jeg skifte. Men så havde jeg jo det rigsdanske med den der sønderjyske tone. Nu sagde du sportsjournalist lige før, ikke? Ja. En af mine, en der var et par år ældre end mig dernede, han hedder Poul Hansen. Han er sportskommentator for TV3, eller Viaplay. Han har været fodboldtræner i Lyngby. Ja. Ja, og også tidligere i Aabenraa og i Haderslev. Okay. Og når han kommenterer, så hører du stadigvæk, jamen de spiller jo, altså, for eksempel når han siger altså, så siger han, altså i dag der spiller de jo ikke det optimale. Det gør de jo ikke, for de får jo ikke bolden ind over, hvis du lægger mærke til, og der kan du tydeligt høre. Ja. Der er en af mine venner fra Gråsten, ikke? Ja. Men jeg var nødt til som skuespiller at kunne have den, men jeg skulle også kunne lægge den væk. Ja, selvfølgelig. Og det samme gælder, hvad kan man sige, i dag, at jo flere ting, du egentlig kan med dit sprog, des bedre. Mm. Jeg har jo så som voksen og som dubbingskuespiller interesseret mig for, hvordan lyder det, når man taler fynsk? Hvad er det, de gør, når de taler sådan lidt midtjysk? Mm. Hvordan kan man høre, vi kommer? Fordi det er jo igen, hvis jeg kan lære lidt af det, eller Bornholm, hvor de der har den der tonefald og taler på den måde der. Ikke? Ja. Fordi når vi så laver tv-dubbing, så kan det være skægt at sige, jeg prøver lige at give ham der noget sjællandsk. Han kunne godt tale på den måde der. Ja. Og så kan det godt være, at en fra Sjælland siger, det der, det har aldrig været med ægte Sjælland. Nej. Men det giver alligevel noget kulør, noget farve. Ja, præcis. Ja. Ja, og så vi er også tilbage til det her med, at der ligger jo rigtig meget i karakterers stemmer, ikke? Altså, hvordan du er som en, hvilken karakter du er, ud fra hvordan du taler, ikke? Og uanset hvordan man vender og drejer det, så ved vi jo her i Danmark, at der ligger, hvad kan man sige, der er nogle stereotyper i de her forskellige dialekter, ikke? Så på den måde kan det jo også bruges til det, tænker jeg. Det kan det, og amerikanerne bruger det jo også. Ja. Altså, lad os nu blive ved biler, så har vi Bumle, ikke? Som i deres version taler med sådan en landlig, kalder de det, accent, ikke? Ja. Han er kontrasten til lynet, som er hurtig og smart og storbyagtig, og så havner vi ude på landet, hvor Bumle kommer. Well, I don't know, hvor jeg taler på den måde der, ikke? Og de siger så til os, I skal finde en landlig, altså vi skal have en kontrast til Lynet McQueen. Ja. Så find ud af, hvad svarer det til hos jer? Og jeg kunne sagtens se Bumle tale sjællandsk, hvis det lige var det, men jeg kunne også se ham tale jysk, altså et eller andet sted, hvor sproget også er lidt langsommere. Ja. Og vi skulle finde en lidt hæs stemme i 40'erne. Mm. Det var en stand-up-komiker, der lavede rollen Larry the Cable Guy i USA. Ja. Vi kigger rundt i landskabet for øje på Lars Hjortøj, som kommer fra Jylland, som har en lidt hæs stemme, som er i 40'erne. Altså nogle gange tænker man, hey! Og Lars kommer ind og får jo også indflydelse på replikkerne, fordi der står traktorvæltning, det er sjovt. Så siger Lars, det siger vi altså ikke. Hvad siger I ikke? Vi siger ikke sjovt.
siger, hvad siger I så? Jeg siger, det er skæg. Det er da det, du skal sige så. Ja, ja, ja. Det ved du der mere om. Ja. Jeg prøvede også at sige til Lars, det hedder traktorer i flertal. Ja. Traktorer. Der blev bare helt stille. Så sagde han, nej. Det gør det, det hedder traktorer. Okay. Altså, der overlader, og det er jo det, der er skønt. Ja. Det er jo ikke sådan, jeg sidder derude som instruktør, du skal gøre sådan og sådan. Jeg skal bare inspirere og være med til at løfte, og få den, der er derinde, til at yde sit allerbedste. Og når vedkommende, for eksempel en komiker, de ved altså mere om komik, og det vil sige, når Rune Klan er inde og lave på, og han så siger, må jeg ikke sige det her? Mm. Og jamen, det samme kan høre, jo, det er jo 5 gange sjovere sprogligt, end det, vi havde. Ja. Selvfølgelig må du det. Ja, ikke? Klart. Og så skal jeg selvfølgelig holde en kodex, der hedder, der må ikke, vi skal lige holde, der er nogle ord, vi ikke må sige. Ikke? Det er jo til de små. Så oplever du også, altså der er sådan nogle stereotyp, altså nu er det måske meget godt, det var jyder, de bliver ikke så hurtigt fornærmet, vel? Altså over, at det måske bliver en eller anden stereotyp, altså du skal snakke langsomt, og du får og traktorvæltning, altså ja. Der kunne man da godt forestille sig, at andre måske bliver mere stødt på manchetterne. Er det noget, du oplever? Altså, det er sjovt, at der var en, der på et tidspunkt fik øje på det her, og vi lavede et indslag om det i radioen og ringede til mig og sagde, hvorfor er det altid helten, der skal snakke københavnsk, og den dumme, der skal snakke jysk? Mm. Og hun refererede så til biler. Så sagde, det er sjovt, du siger det, fordi jeg er godt klar over, at lynet er på overfladen helten, men for mig er helten i biler Bumle. Ja. Mm. Det er jo Bumle, der lærer lynet, at der er noget, der er vigtigere end at vinde præmier. Der blev bare helt stille i den anden ende, fordi hun havde besluttet sig for at lave den historie. Ja. Så det var nærmest som om, det har jeg ikke hørt, det du siger nu. Nej. Så ringede hun til Lars Hjortshøj for at få ham til at bekræfte det her, og han sagde så, det kunne han ikke se. Og han sagde, så vidt jeg husker, ved du hvad, da jeg voksede op, var der ikke nogen i radio og tv, der lød ligesom mig. Så jeg sad og kiggede på det der og tænkte egentlig, kan jeg vide, om der er plads til sådan en som mig? Der er ikke nogen, der lyder sådan. Nej. Og det er jo så forandret i dag. Ja. Nu har du pludselig børneværter, som tydeligvis kommer fra Aarhus, Aalborg, og de er ikke blevet bedt om at lade være med at lyde sådan. Nej. Og det er en del af det gode nye, jeg synes, der er sket. Mm. Jamen, det er da super fedt. Ja. Det synes jeg er virkelig også. Må jeg lige stille det, inden vi hopper videre? Ja. Så ringer du lige til Lars Hjortshøj. Altså, der er også noget her med budgetterne, ikke? Når Disney, når de banker på, så er det lidt sjovere, eller hvordan? Altså, jeg tror alle, der som også som I, altså har set tegnefilm, og hvis man så ovenikøbet kommer ind i en branche, hvor man får en mulighed for at få lov at være med, det kan man jo også se på de amerikanske. Det er selvfølgelig nogle andre budgetter, og du laver originalstemmen, så det er nogle helt andre tal, vi snakker om. Det er plus, hvor mange skal se filmen over hele verden, ikke? Mm-hmm. Der må vi altid huske, at vi er altså 6 millioner cirka, der taler det her sprog. Du kan ikke sælge Den Danske Løvernes Konge i Norge eller i Sverige. Der vil de have deres egen, ikke? Så selvfølgelig er der nogle andre budgetter, vi snakker om. Men det er stadigvæk noget, der sætter lys i øjnene på de fleste, når man ringer til dem og siger, vi har tænkt på dig som en rolle i den nye Disney-film, eller Pixar-film, eller DreamWorks-film. Og selvfølgelig, jeg ringer ikke selv. Jeg har selvfølgelig nogen, der tager sig af det. Og vi er altid åbne for, hvis så vedkommende vi ringer til, siger, jamen, det vil jeg da gerne. Og jeg vil gerne have det her beløb for det. Vi har nogle tariffer, vi følger. Og jeg vil sige, 95% af alt dubbing bliver lavet ud fra de tariffer. Det er en aftale mellem Skuespillerforbundet og branchen, at det koster det at lave en times dubbing, 2 timer, 3 timer. Og så er der forhandling. Og der kan sagtens være en skuespiller, der siger, jeg vil gerne bede om det her beløb, i stedet for det, I tilbyder. Så vender vi tilbage til kunden og siger, nu har vi talt med vedkommende. Hvad siger I til det? Nogle gange siger de, ja, det vil vi godt. Ja. Andre gange siger de, det vil vi ikke. Nej. Og så ringer vi tilbage, og så sker der så nogle gange det, at skuespilleren siger, okay, jeg vil godt være med. Mm. Så, til tariffen, eller så må I finde en anden. Ja. Så finder vi en anden. Okay. Altså. Ja. Det er ikke nogen dårlig timeløn, man får for at dubbe. Man skal bare tænke på, at man afgiver retten til produktet i 50 år. Så de næste 50 år, du kan også sige, det her er betaling for 50 år, så er timeløn ikke så. Men prøv at høre, jeg synes sjældent, det har været økonomien, der har været afgørende. Nej. Det skal spille, og man skal have en rimelig betaling, men det er altså også sjovt at komme ind og få lov at stå med Robin Williams i ørene, eller Eddie Murphy, eller, altså fordi nogle gange er det jo også, det er min store held. Altså Preben Christensen var jo faktisk rigtig nervøs. For om han kunne. Var han det? Ja, fordi okay. Robin Williams var, han så bare så meget op til ham. Ja. Ikke? Kan jeg leve op til det? Ikke? Ja. Og så var der jo den udfordring, at det var en masse amerikanske
talkshow-værter, han parodierede. Det var amerikanske politikere, og det var amerikanske skuespillere. Hvordan skulle vi oversætte det? Der er ikke nogen, der kender. Hvis vi laver ham dansk, hvordan, hvem fanger så det Ed Sullivan? Ja. Hvor vi aftalte, jamen, man behøver ikke at fange, at det Ed Sullivan. Nu laver vi det dansk, og du laver en måde at tale på, som er Ed Sullivansk, bare oversat til dansk. Ja. Du er en politiker, og den amerikanske politiker, han lyder sådan lidt, han taler lidt på den her måde. Så det gør du også. Ja. Og så bliver det sjovt. Og vi ved ikke, at det er ham der fra Pennsylvania, guvernøren. Nej. Men det gør ikke noget. Men bare det, det er karikeret, det er sjovt. Ja. Ja. Ja, og det passer til det der udseende af en med en underlæbe, der synes, der er blafrøligt. Og det var det, Preben kastede sig ud i, og det gik jo bare hen og blev fuldstændig fremragende på dansk. Ja. Ja. Robin Williams, ved jeg, sendte en hilsen. Han var blevet præsenteret for forskellige af dem, der havde lavet hans stemme over hele verden, ikke? Ja. Og sendte en lille hilsen til Preben og skrev, well done. Well done. Jamen, det var også well done. Ja, det var sige. Det var meget fint. Ja. Nu siger du lidt her, det her med sådan, altså, nu sidder jeg også og kan se på, hvordan du, når du laver stemmerne her, sådan, ikke? Altså sådan, når man går ind i den lydboks her, eller studiet, hvor meget bruger man sin krop? Altså, nu sidder du her og bruger din krop meget, kan jeg se. Jamen, altså, gør man det? Altså, spiller man med hele kroppen, når man laver de stemmer her? Det er nemlig det, man gør. Og det er der også, nogen går fejl i byen, hvis de siger, når man, jeg er ikke skuespiller, men jeg kan lave mange stemmer, og så kan de sidde på en stol, og så kan de tale sådan, og så kan de tale sådan. Det er så fint, altså. Men når vi spiller i de her tegnefilm, så spiller vi med hele kroppen. Det er som at stå på en scene. Okay. Det er, fordi tegnefilm er tit et meget kraftigt medie. Det var også det, jeg snakkede om før, det der med at spille stort. Ja. Så du vil se, når du ser optagelser fra studiet, hvor skuespillerne står, at de, det kan godt være, de nogle gange lige sidder på en stol, men så er det som regel sådan en høj stol. Mm. Og nogle gange tager de stolen væk, fordi de skal ind og du ved, de skal bruge noget fysik. Nu skal de, nu skal de spille. Ja. Også, eller her utroligt går igennem en brændende bygning sammen med Frozone. Mm. Altså, de skal have den der oplevelse af det hele bulrer rundt om dem, og de står i et helt stille og roligt lydstudie ude i København og Vest, ikke? Og så skruer vi jo op for lyden, fordi vi har jo lydsiden, hvor det hele brager og bulrer, ikke? Ja. Og så beder vi dem om at gøre de der fysiske ting. De går og bærer på noget, og så det er. Man kan vitterlig være udmattet, hvis man har spillet en meget fysisk krævende dubbingrolle. Så. Du nævnte i starten, at du havde fået at vide i din skuespilkarriere, at du godt kunne være lidt før. Det har du ikke oplevet inden for tegnefilm. Der kan du ikke give den. Nej, det har jeg faktisk ikke oplevet, og det er nok også derfor, jeg har befundet mig så godt. Fordi, og det er da også spændende nogle gange at få at vide, at vi vil gerne have, at du dæmper den her rolle lidt ned. Ikke? Ja, ja. Jeg må bare sige, at det ligger meget nemt for mig at være. når vi nu gør det, så lad os da for pokker gøre det 100%. Ja, så jeg fandt min niche, kan man sige, i dubbingverdenen. Det gjorde jeg virkelig. Du virker begejstret og, hvad kan man sige, sådan taknemmelig for at være i havnet i den her dubbingverden. Ja. Jeg sidder og tænker på, hvad har det her betydet for dig at være i den her branche? Altså, det har givet mig et sted, hvor jeg kunne få lov at bruge det, som jeg, om jeg så må sige, har med mig af talent omkring skuespil. Et sted, hvor jeg virkelig følte, det gav mening. Jeg blev skuespiller og startede i Grosten med at spille amatørteater i børnedramagruppen. Mm. Det var så heldigt, at der var nogle lærere, der fandt på at lave et amatørteater i Grosten i 72, der var jeg 12 år, eller 13, hvor jeg starter i børnedrama og finder ud af, hvor sjovt jeg har det med at spille teater, ikke? Og derfor får jeg lyst til at prøve at søge ind på en professionel uddannelse, som, hvor var jeg, 19-20 år, og kommer ind og bliver uddannet osv. Og så ved jeg jo selvfølgelig ikke, hvordan mit liv skal være. Jeg forestiller mig måske, at jeg skal spille på forskellige scener. Jeg får også 10 år, hvor jeg som færdiguddannet får lov at prøve at være på Odense Teater i 3 år, og være med i sådan et repertoire, hvor man den ene måned spiller noget, man bare synes er det fedeste, og så spiller man bagefter noget, hvor man tænker, hvorfor skal jeg dog være med i det her stykke? Men det skal jeg, og det er jo også en del af det at være skuespiller. Man kan ikke få lov altid bare at. Nej. Man skal også nogle gange være med i noget. Man er på et repertoireteater osv. osv. Så må man finde glæden i det. Det var også en god træning. Men så finder jeg den her verden, og kan bare mærke, hvor glad jeg er i låget hver eneste dag, jeg går hjem. Hvor godt brugt jeg føler mig. Og hvor mange af mine kompetencer med sprog, med det her med at skrive, oversætte, det her med at instruere, det der med, at hvem har sådan en stemme, og begynder at lytte efter det. Og jeg er jo på en kæmpe rejse, fordi i starten, der hører jeg jo bare, det er en dyb stemme. Mm. Og så er det jo Disney, der siger til mig, dejlig dyb stemme, du har fundet, men er det ikke en meget tynd skuespiller? Jo. Jamen, figuren har jo en stor krop. Ah, okay. Så du skal finde en skuespiller med mere krop.
Nå, kan man også høre det? Og da jeg så finder den stemme, så kan jeg jo godt høre det. Ja. Men på den måde har jeg jo været på en fantastisk udviklingsrejse. Og her til sidst, hvor jeg stoppede her for et par år siden med at instruere, der havde jeg jo slet ikke 30 stemmeprøver afsted. Der kunne jeg jo nogle gange sige, jeg tror, det der vil lige... Vi starter bare med at lave en stemmeprøve med ham, ja, og fik den godkendt. Fordi okay, nu var min egen viden om stemmer så stor, at jeg kunne ramme plet første gang. Ikke? Ja. Og så hele tiden at lytte på alle de nye, der kommer ud fra uddannelserne. Hov, der var der en vidunderlig stemme der, eller hold da op en dyb stemme, det skriver mig lige bag øret, og så videre. Ikke? Hele tiden være vågen, følge med. Det har givet mig et enormt rigt arbejdsliv. Jeg har fået lov at... Jamen prøv at høre, jeg har jo været så heldig også. Jeg kommer ind i det her i 89, så starter Disney Show i 91, så bliver der en masse at lave der. Så fordi vi laver de der serier Bubbybjørnene, og Disney synes, vi lægger noget liv i det, og noget de godt kan lide, og vi laver god lyd. Sun Studios tekniker var lige så interesseret i at lave noget, der var det fedeste, der var lavet. Og vi bliver bedt om at lave Skønheden og Udyret som den første sådan rigtig store klassiker, og vi er enormt nervøse. Mm. Kan vi lave det godt nok? Vores chef der på studiet finder på, at vi skal have et rigtigt kor ind og synge kor, ikke bare 8 korsanger, et rigtigt kor. Vi får tritonuskoret ind, som bare øver på alle sangene i Skønheden og Udyret og synger. I studiet står der et helt kor. Det kan man høre. Ja. Og Disney er sådan, wow, hvor er I gode, mand. Og vi får lov at lave Aladdin. Du er aldrig bedre end det sidste, du har lavet. Nej. Så lytter de til den, så får vi lov at lave Løvernes Konge. Prøv at tænke de tre film 3 år lige efter i dag. Og der sidder jeg. Hold op, mand. Ja. Og Disney vælger jo så Løvernes Konge, den danske, som synes, de er den bedste dubbing, der er lavet i verden. Blev den kåret til det? Ja, det gjorde den af dem selv, ikke? Wow. Og da den jeg er du det, instruktør på? Ja, på dialogen, ikke? Ja, og så Søren Launbjerg instruerede sangene. Ja. Og da vi får det at vide, det er også der, hvor jeg tænker, okay, det kan vi altså godt finde ud af det her. Ja, og så går der ikke ret lang tid, så dukker Pixar op, og vi tænker, Pixar, hvad er det for noget? Mm. Det, og computeranimation, det er lidt stift, er det ikke? Ja. Og så ser vi Toy Story også. Ja. Wow. Ja. Så går der ikke ret lang tid, så kommer DreamWorks på banen, så kommer de med deres Shrek-film. Så er vi igen op i et eller andet... Altså, og på den måde har jeg jo været så vanvittigt privilegeret at sidde lige præcis der og få lov at være med på hele den her guldalder, vil jeg godt kalde det, som animationsfilm går ind i. Ja. Det har det givet mig, og så har det givet mig en ting, som jeg er virkelig glad for også. Og det kan måske lyde mærkeligt. Jeg er ikke blevet skuespiller for at blive genkendt på gaden. Jeg vil gerne være med til at fortælle historier. Mm. Det har jeg fået lov til. Ja. Nogle af de fedeste historier med de fedeste skuespillere og komikere har jeg fået lov til at arbejde med og gøre de her film levende. Og så har jeg selv lavet en masse roller. Men jeg kunne gå i Tivoli, og jeg kunne gå en tur i skoven, og jeg kunne gå på stranden. Ja. Der var ikke nogen, der kom hen. Øj mand, er det ikke dig, der er med i? Hvad? Det var kun, når du sagde noget. Det var kun, når jeg sagde noget, og ikke engang det. Nej. Det her først her på mine... I de sidste par år her har jeg oplevet... Jeg har sådan en civilstemme. Ja. Jeg taler faktisk sådan her, når jeg er mig selv. Nå nej, det lyder desværre som... Don Carnage! Nej, det er ligesom, det har været meget sjældent, og det vil sige, det ved jeg også, mine børn har været utrolig glade for, at vi har kunne leve et almindeligt liv. Hvis jeg nu havde været så, det havde jeg sikkert også fundet ud af, men hvis jeg nu var kommet med i, hvad ved jeg, som ung skuespiller i en eller anden tv-serie, altså, så havde jeg nok på en anden måde været nødt til at træffe nogle forholdsregler. Ja. Det ved jeg jo fra nogle af dem, som har oplevet det, hvordan det at tage et tog eller en bus kan være en udfordring, ikke? Og, det har jeg sluppet for. Ja. Jeg har kunne have et helt almindeligt liv, hvor jeg kunne gå i verden, uden at folk har sagt, åh, der går han der. Ikke? Ja. Og det må jeg indrømme, det har jeg været utrolig glad for. Ja. Så jeg synes, at jeg har fået et fantastisk arbejdsliv med noget, jeg virkelig, virkelig passioneret elskede at lave hver eneste dag. Og så har jeg også kunnet have et familieliv ved siden af. Og så har jeg kunne lave en indtjening, der har gjort, at jeg har kunne leve et almindeligt, udmærket liv. Ja. Mm. Og det skal siges, at det at vælge skuespillergerningen virkelig kan være begge dele. Det kan altså også være et liv, hvor du hele tiden er usikker på, om næste måned... På jagt nu. Efter nye opgaver. Ja. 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 Man skal tænke sig godt om, inden man vælger at blive skuespiller, vil jeg sige. Okay. Hvor meget har du lagt af dig selv i dine karakterer? Og hvor meget af karaktererne er blevet en del af Lars Thiesgaard? Ja, altså,
det er jo sådan, at når du ser en rolle, og du bliver bedt om at give en stemme til den, så prøver du at forstå den og leve dig ind i den. Og det vil sige, at du laver en lille smule tankevirksomhed selvfølgelig, men jeg vil sige, at det sidste er jo det, der sker, når du overgiver dig til øjeblikket, hvor du står inde i studiet, får stemmen i ørerne. Du ved, hvad du skal sige. Du kan se, at han er vred, eller han er helt op at køre, eller et eller andet. Og så byder du ind, og du kan næsten nogle gange bagefter, når de så afspiller det for dig, tænke, er det mig, det der? Mm. Altså, det er lidt spooky. Ja. Men det er noget med at overgive sig til det, og det lærer man jo også på skuespillerskolen, for det er jo også noget mærkeligt noget. Jamen, du spillede jo ham der, den slæske. Er du sådan en slæsk type? Nej, det er der forhåbentlig ikke. men jeg kan da godt finde det i mig. Ja. Og det er jo noget med også på skuespillerskolen at få arbejdet med de grundfølelser, vi har inde i os alle sammen. Og få dem lagt på plads, så du kan bruge en værktøjskasse, der hedder jalousi, der hedder vrede, der hedder kærlighed, der hedder alle de her ting. At det ikke bare bliver noget, det er noget, du bruger uden at tænke over det i dit eget liv, og i dit professionelle liv, der trækker du det ind. Og det er klart, i starten så tænker man, okay, vred, og de bliver ved med at sige, jeg synes ikke rigtigt, du er vred. Så kan man da godt gå på besøg i sit eget liv og sige, hvornår var du sidst rigtig vred? Det var jeg fandme, da ham der kørte ind i mig der på parkeringspladsen, og fuldstændig bare kørte uden at stige ud og sige undskyld. Altså, der var jeg eddermame rasende. Mm. Okay, prøv lige at tænke på det. Hvor rasende var du der? Jeg var så rasende! Det kan jeg eddermame godt sige dig, mand. Tak, der var den. Altså, så der bruger du jo så nogle af dine egne oplevelser på den måde. Ja. Men jeg tror ikke på, at jeg er blevet mere sortepæragtig af at spille sortepære. Ja, det er ikke til at vide jo. Det må jeg næsten spørge mine børn jo. Eller andre, der har været i nærheden af mig. Jeg tror da bestemt på, at du som skuespiller også beriger dig selv ved at få lov, hvis du får lov at spille mange roller af forskellige karakterer. Ja. Du besøger nogle sider af dig selv. Jokeren for eksempel, når jeg spiller ham, det er jo et arbejde med at være, altså, ja, jeg ved ikke, om man skal sige det, men mentalt, altså, okay, kom lige herover, Batman. Ja, nu skal vi se, når kommer du der? Altså, så lyder jeg jo, huske, tak og lov, ikke i mit privatliv, vel? Men nej. Det har jeg fået lov at besøge. Og lavet så mange scener med ham, at jeg nu kan sidde her og hive det frem. Mm. Ikke? Hvor jeg i starten var sådan, prøv at spille den lige igen. Hvad er det, han gør? Nå, han er for sådan en skarphed i stedet. Altså, det hele er jo bygget op. Ja. Og i starten var det usikkert. Jeg må lige høre, hvordan lød jeg til stemmeprøven. Og så jo mere og mere du laver det, jo mere så bliver det sådan, det er jokeren, det er grisling. Ja. Og nu kan jeg tage ud og holde foredrag og lige lave mine stemmer. Ikke? Så er det på ryggraden. Ja. Men det er også 30 år. Mm. Det er det her 30 år. Det giver noget erfaring. Det må man sige. Nu, det er sikkert sådan et spørgsmål, du har fået 10.000 vis af gange, men nu er du selv lidt inde på nogle forskellige karakterer. Altså, hvilken karakter er, har du en favorit selv? Det bliver jeg nødt til at spørge. Ja, det får jeg nemlig ret til. Ja. Og så skal man jo altid svare, og det er jo også korrekt at svare faktisk, at du holder af dem alle. Du kan ikke lave dem, tror jeg, hvis der er en, hvor du siger, den her figur bryder mig bare ikke om. Nej. Men jeg vil godt lave den alligevel. Det vil kunne mærkes. Så selv altså jokeren og alle de der skurke, jeg har spillet, dem har du et varmt hjerte for. Ja. Fordi en skurk er jo tit et menneske, som er, altså det er jo, hvad hedder det, den stakkels Gargamel der aldrig får fat i de der smølfer, ikke? Altså, det kender vi jo i små grader alle sammen, ikke? Ja. At, jeg hader de smølfer. Altså, og det værste var, hvis han fik fat i dem, så ville han heller ikke blive lykkelig. Nej. Altså, det er jo, på den måde er det jo sådan nogle arketypiske menneskelige ting, vi arbejder med egentlig, ikke? Så du går ind i det og finder en kærlighed til alle figurer. Så det svarer til at sige, hvis du havde 10 børn, hvilket af dine børn kan du bedst lide, så vil du næsten sige, jeg elsker jo ham, fordi han har den der side, og jeg elsker hende, fordi hun altid får mig til, og der er noget ved dem alle. Ja, okay. Pumba er nok den, der har betydet mest for mig, fordi det er den, der ligesom er blevet set, tror jeg, er flest, og som jeg også fornemmer, når jeg er ude, altså altid skaber en utrolig god stemning, hvis jeg siger noget som ham, ikke? Ja. Hakuna Matata, vi skal lige have nogle biller. Kom lige herover, Timon. Ja. Han er bare, han er naiv, han går lige i hjertet med folk, ikke? Ja, det gør han. Så ham er nok den, de fleste sådan forbinder med mig, måske.
ja, nu er vi lige lidt ved karaktererne. Er der en karakter, hvor du har tænkt sådan, ej, den vil jeg godt have lagt stemme til, den der? Jeg har selvfølgelig lavet stemmeprøver på nogle figurer, hvor jeg så har fået at vide, det blev ikke dig. Ja. Og så hver gang er det sådan lidt, nå, okay. Ja. Men når så har jeg som regel jo så hørt, et stykke tid efter har jeg jo så hørt den, der så fik rollen, ikke? Ja. Og har som regel tænkt, ja, det der, det det kunne, ikke det kunne jeg ikke. Det skulle være den. Okay. Og på den måde er der sådan en sjov idé om, eller jeg har i hvert fald brugt meget den der, at og det har jeg også sagt til mange skuespillere, der er også mange, der så, ej, den ville jeg vel nok gerne have haft. Og jeg har tit oplevet, at så fik de ikke den. Og det var ellers et godt stykke arbejde, de lavede, men der var bare en, der passede endnu bedre end den. Så går der måske et halvt år, så kommer der en ny film, for der kommer jo hele tiden film, og så får de måske hovedrollen der. Den havde de ikke fået, hvis de havde fået den anden. Ah, nej. Eller de får måske bare en mindre rolle, eller de får en rolle, hvor det der bare passer lige til dem. Ja. Og sådan tænker jeg, at man skal prøve at tænke, at når man ikke får en rolle, så er det ikke, fordi man ikke nødvendigvis lavede noget, der var godt. Mm. Men det var bare ikke lige meningen. Nej, der var en, der passede bedre. Ja, nemlig. Altså, ja. Der var en, der passede bedre. Ja. Og det må altid være, det der er det højeste ønske, det er, at lad os finde de bedste kræfter til at løse opgaven. Ikke? Ja. Så jeg sidder ikke med noget, jeg godt ville have lavet. Jeg har sågar prøvet jo at instruere en rolle, som jeg normalt spiller, med en anden i. Fordi du kan godt opleve på en biograffilm, at kunden siger, vi ved godt, der findes et tv-cast, men vi vil godt have, at I kigger med friske øjne på en film. For eksempel i Lego Batman-filmen, hvor man gerne ville have en anden til jokeren, og det var ikke noget med, at jeg ikke spillede den godt nok. Men nogle gange kan der også have en kunde, der siger, vi godt tænker os at høre en anden skuespiller give et bud på den. Ja. Og der sad så instrueret Magnus Millang, som jokeren. Han gjorde det super godt. Mm. Og gav jokeren nogle andre nuancer, end jeg gør. Mm. Men det var stadigvæk inden for skiven, og det var spændende, at jokeren pludselig fik de toner der. Ja. Så du har, jeg tror, man skal bevare en stor sådan, ydmyghed og glæde over det, man får lov at lave. Ja. Ja. Og, og det prøver jeg også at sige til dem, der søger ind i den her branche. Hvad så med en karakter som Sorte Per, som du jo har siddet rimelig meget på, med at sige, og give fakten videre på et tidspunkt der? Ja, det kommer jeg jo til. Ja. Altså, den dag jeg selv, eller andre gør mig opmærksom på, eller Disney, siger, vi synes ikke rigtigt, den du har, altså det, der skal til nu. Og det kan jo være, man det er der ikke nogen, der ved jo. Det kan måske være noget åndedræt, hvis skulle man være så uheldig at få kronisk bronkitis eller sådan noget, så må man nok tænke på at stoppe med at doppe, fordi det er meget vejrtrækning også. Hele apparatet skal fungere. Ja. Skulle der ske det mystiske, at jeg pludselig fik en kronisk hæshed, eller jeg mistede toppen af min stemme, og ikke havde det, så ville jeg også skulle overveje, om jeg måske skulle stoppe. Ikke? Men man kan sige, i og med, at jeg har lavet det her i så mange år, så er de muskler, som stemmebånd jo er, de er enormt stærke. Mm. Og ved at jeg stadigvæk dopper, og læser lydbøger, og holder foredrag og så videre, så har jeg stadigvæk mit instrument i gang. Men det er klart, Grisling ligger i det lyse. Åh, du godeste plus! Hvis jeg en dag ikke kan komme derop, så kan jeg ikke længere være Grisling. Nej. Disney gør det nogle gange, at de siger, vi skal lige have jer alle sammen ind, og vi skal lige høre, om I stadigvæk lyder, som I skal. Okay. Det har jeg været med til et par gange. Ja. Og det er altid spændende, får man lov at fortsætte, eller... For man ved, ikke? Har du prøvet at miste en karakter eller en rolle? Ja, altså du kan jo se, det meget aktuelt lige om lidt, men det er jo så helt naturligt. Lige om lidt kommer der en udgave af Den Lille Havfrue, og min første sådan store Disney-rolle var jo Prins Erik i Den Lille Havfrue-tegnefilmen i 89, som blev lavet på en nordisk film i øvrigt. Og nu kommer der en ny, og selvfølgelig er Prins Erik jo ikke blevet en dag ældre på de 30 år, og det er jeg. Så selvfølgelig skal jeg ikke være Prins Erik i den nye film. Det skal en ny, ung skuespiller være. Ikke? Okay. Havde de nu valgt at lave en film, hvor der var gået 30 år, så kunne det være, at de havde ringet til mig. Ja. Så du mister nogle roller på grund af alder. Disney-prinsesserne er også blevet skiftet ud. En figur som Kinko-barnet bliver jævnligt skiftet ud, fordi den der lyse drengestemme, der er et par år, og så må vi finde en anden. Ja, selvfølgelig. Ja. Så sådan er det. Okay. Ja. Nu synes jeg bare, det kunne være interessant. Nu har vi snakket lidt om karakterer, og hvad der har været interessant der. Er der nogen, altså sådan dopper, som du sådan, det kan være udenlands, som du har sådan blevet inspireret af, eller som du synes er særlig gode, eller måske også nogen herhjemme, hvor du tænker, det er virkelig, altså... Det er der bestemt. Ja. Altså, i den amerikanske verden er der jo ham, der hedder Mel Blanc,
ja, som var med fra starten af alle de her Looney Tunes, og som lægger stemme til Daffy og Pelle Gris. Og han starter som radiosatiriker og har den her evne til at lave mange forskellige stemmer. Ja. Mal Blanc, altså gå ind og se nogle dokumentarer med ham, det er helt vildt, ja, hvad han kan med sin stemme. Og det er ikke kun stemmen, det er jo også det der med, at de har sjæl. Han kan med sin stemme få en figur til at leve, og så kan han tale med en anden stemme, og man tænker, det er ikke den samme mand, der laver de to stemmer. Så på den måde har han jo været en, jeg har haft som et forbillede. Ja. Jeg vidste ikke, jeg havde ikke tænkt over ham, da jeg startede med det her, men det er jo klart, når man så vælger at gøre det her til sin levevej, så begynder man at sige, hvem er der? Og så dukker han op. Mm. Så ham har jeg som et udenlandsk forbillede. Så har jeg oplevet det meget sjove, at jeg nogle gange har fulgtes med en amerikansk stemmeskuespiller. Altså, hans stemme har jeg så skulle lave en dansk version af, og så har jeg så blevet godkendt, og så pludselig kommer jeg ud til en anden figur, og så kan jeg høre, hov, det er da også ham. Okay. Og så siger de, ja, men vi så jo, at du har lavet den anden, som jo også er ham. Ja. Så vi tænkte, det kunne være, at du også kunne lave den. Ja. Altså, der har jeg for eksempel et parløb med ham, der hedder Frank Oz i ja. Muppet. Han laver, hvad hedder det, Fuzzy Bear, som jeg laver, ikke? Ja. Wakka, wakka, wakka! Hvorfor gik kyllingen over vejen? Fordi han scorer på den anden side. Ikke? Og Frank også laver også stemmen til Yoda, og det gør jeg også. Ja. Altså, ikke? Ja. Følge mig, du må, ædle Padawan. Lysværet dit altid huske, du skal. Altså, og på den måde er det meget sjovt at have sådan en parallel med nogle af dem. Ja. I Danmark har vi utrolig mange dygtige dubbere, og Jens Jakob Tyksen er jo en, jeg aldrig glemmer, fordi jeg havde ham ud til hans første stemmeprøve. Det var en gang, hvor vi bare ledte efter stemmer. Altså, vi inviterede folk ud, og vi havde 10 forskellige stemmer, meget forskellige stemmer. Prøv, kan du lyde sådan? Kan du lyde sådan? Hvad er dit bud på det? Hvad er dit bud på det? Og så sagde vi til folk, når de kom ud, tusind tak, vi har din adresse her, og så ved vi, ringer, hvis vi har noget, der passer til din stemme. Ikke? Det var den normale procedure. Og som regel ramte folk rigtig godt, måske på 5 af figurerne, og så var der nogen, hvor det sådan, ja, det var måske ikke lige. Så kommer Jens Jakob Tyksen i studiet. Så rammer han den første, fuldstændig sådan, wow, okay. Næste figur, og jeg havde næsten ikke instrueret. Bang! Okay, ja, fedt. Og det bliver bare ved. Alle 10 figurer laver han et bud på, hvor man siger, det der, det kunne vi indspille i morgen. Okay, det er sejt. Så da han kommer ud, så siger jeg ikke, vi ringer, hvis jeg siger, hvad skal du i morgen? fordi det har aldrig oplevet. Altså, og det viser jo så, at han havde nørdet og elsket tegnefilm, og det der med at lave stemmer, fra han var helt lille. Ja, okay. Og på det her tidspunkt er han ikke kommet ind på skuespillerskolen endnu. Okay. Så det var sådan, at han ville søge ind. Ja. Og der sker så det et halvt år efter, at han bliver optaget i Aarhus. Så det var bare sådan, nu havde vi lige fundet ham, begyndt at bruge ham, og så bare... Oh, nej. Fordi rejsen fra Aarhus til København, og man går på en skole, man kan ikke. Nej, nej, nej. Nej. Okay. Men lige så snart han var tilbage i København... Så stod I klar. Så var vi klar. Og han har jo så også siden instrueret, og ligesom også på den måde gjort lidt parallelt med mig, ikke? Men har jo så bare netop fået en kæmpe karriere på både teateret, men også på tv. På tv også, ja. Ja, Badehotellet og sådan noget. Men man kan godt fornemme, at han er god, uden jeg kan huske alle hans roller, men jeg ved, det er ham, der svampe på firkant. For eksempel, andet, ikke? Ja. Altså, der kan man godt høre, at der er noget med hans stemme, altså, der er sådan ret specielt. Jamen, han har mange stemmer, og han har sådan en, igen, det der liv. Altså, det sjove er jo med dubbing, at amerikanerne har jo ikke noget imod, at vi nogle gange gør det, hvad kan man sige, bedre end dem, eller... Mm. Altså, hvis vi byder ind med noget, der er inden for skiven, hvor der så er endnu flere følelser måske i en replik, eller i en figur, så er det ikke sådan, de siger, skal lige noget væk. Nej. Altså, tværtimod, og det er det, jeg elsker med amerikanerne, de er ikke bange for at rose os. Nej. Og de mente jo for eksempel, at Preben Christensen i visse scener havde flere følelser i spil, end deres egen Robin Williams. Okay. Der, hvor han taler om friheden. Ja. Mm. At være fri. Ja, det er også smukt. Ja. Det er nemlig smukt. Ja, det er det virkelig. Og der noterede det bare, wow. Ja, okay. hvor ikke at Robin Williams ikke altså er fantastisk også, men der synes de bare, vi havde. Ja, noget helt unikt der. Noget endnu mere. Ja, okay. Så det er jo skønt, og det er også det, jeg minder med Jens Jakob. Han går tit ind og giver mig mere, end jeg havde regnet med. Det er også sådan noget, som Nikolaj Likos gør. Ja.
Han går ind og giver et helt personligt bud, fyldt med så mange små lækre detaljer, som man bare sidder der ud som instruktør og bliver smålykkelig. Ej, hvor er det fantastisk. Ja. Det er fedt at arbejde med, ikke? Jo. Ja. Jo, det er. Tiden er fløjet, vil jeg sige. Jeg synes, det kunne være interessant at høre sådan lidt om fremtiden for dansk dubbing. Hvad tænker du om den? Hvordan ser den ud? Jeg synes jo, den ser fremragende ud, og det var også derfor, jeg med god samvittighed hoppede af toget som instruktør her for 2 år siden. Jeg har gudskelov været med til jeg ser på alle studierne. Der er en 4-5 studier i København, der lever af, eller har meget store, mange dubbing-opgaver, og det vrimler jo med opgaver. Ja. I forbindelse med de nye streamingtjenester er der ikke blevet mindre at lave. Nej. Der er flere og flere biograffilm. Og jeg ser bare unge, yngre og også nogen på min egen alder, der fortsat holder faklen højt hævet. Vibeke Dueholm, som har været med lige så længe som jeg endda længere, og som stadigvæk går til opgaven med den der energi, som det kræves. Ikke? Og stor glæde og enorm dygtighed, faglighed. Masser af teknikerne derude holder også ved, og har jo også en masse erfaring med sig fra alle de her mange opgaver, de har løst. Så dansk dubbing er på et meget højt niveau, og har en lysende fremtid. Der er masser af spændende opgaver, og fordi at vores kunder synes, vi er dygtige, så er de også interesserede i at få filmene dubbet. Det er jo noget, der hænger sammen. Mm. Hvis vi lavede dårlige dubbinger, så ville man sige, nej, vi tekster den. Så når de kan høre den energi, vi lægger i det, og den passion, vi lægger i det, så vil de blive ved med, selvom vi jo er et ret lille sprog, altså jeg er kun 6 millioner, er jo fristende at sige, ej, vi tekster og sparer de penge. Ja. Men jeg ser unge instruktører arbejde med stor ildhu, og den samme begejstring, jeg selv havde og har, jeg kunne bare mærke nu, at nu var det for mig blevet et arbejde, hvor jeg ville ikke ende som ham over i hjørnet af kantinen, der sagde, det var bedre i gamle dage, da vi lærte, der havde vi mere tid, eller hvad jeg nu kunne sidde og råbe op om. Ej. Fordi tempoet er røget op. Ej. Og det kan man sige, det er det jo alle steder i samfundet. Og jeg synes, man skylder det, man elsker at lave, man skylder at smutte, før man kan mærke, at man risikerer at blive sådan en, der sidder og snakker om gamle dage, hvor det hele var. Da vi lavede Løvernes Konge, der havde vi 3 timer til det, og så videre. Så de unge er i gang, og de har smil på læben, og de er super dygtige, og jeg kommer med glæde ind og laver stemmer. Og så hører jeg jo i kantinen, han har meldt afbud, og vi har jo deadline på fredag, og jeg bliver sådan helt, Gud, nej! Og så kommer jeg i tanke om, Lars, det er ikke dit bord. Sæt dig ned igen. Sæt dig ned. Om lidt kører du bare hjem til Falster, hvor du bor. Ja. Det er ikke dig. Og så bliver jeg lidt glad, fordi jeg har truffet det rigtige valg på det rigtige tidspunkt, synes jeg. Men dansk dubbing, det kører videre, og det er høj kvalitet, og jeg glæder mig, og har jo selv, jeg har plejebørn boende, det er så blevet mit nye job at være plejefar. Mm. Vi har 2 børn boende på 7 og 9 år, og jeg sidder jo og ser tegnefilm med dem, og på den måde følger jeg jo med. Ja. Glæder mig til at skulle ind og se Den Lille Havfru nu igen, ikke? Fantastisk. Og så er der jo så det her med, som jeg også er blevet spurgt om, med kunstig intelligens, og man kan en masse med stemmer i dag, og jeg talte med en, fordi jeg blev faktisk interviewet til radioen om det, og jeg vidste ikke nok om det, så jeg tænkte, det må jeg spørge nogen, jeg kender. Og jeg kender nogen, der arbejder med at lave sådan nogle, jeg har selv indtalt nogle kunstig intelligens ting, hvor man kan skrive en sætning, og så er det min stemme, der udtaler den, dog sådan lidt kunstigt stadigvæk. Ikke? Men det er jo det, der bliver bedre og bedre og bedre. Ja. Og det han sagde til mig var, jamen det er meget muligt, at der vil komme noget i fremtiden, hvor en faktatekst, ligesom i dag, min stemme bliver brugt til, hvis en kommune sender en tekst ud, og de ved, der er nogle borgere, der har svært ved at læse, så tilbyder de, du kan få den læst op af den her stemme. Og så vil du høre mig læse det, der står. Og det lyder måske lidt kunstigt og lidt oplæst, men du kan få den service. Ja, okay. Det vil blive bedre og bedre, og det er meget muligt, at det vil kunne overtage noget af det indtaling, der bliver lavet i dag, hvor det er rigtig levende mennesker. Og det er jo allerede overtaget. Det er jo det, jeg sidder og fortæller om her nu. Mm. Og jeg gjorde mig der overvejelser, da jeg blev spurgt, om jeg ville lave det. Jeg tænkte, det er jo et godt formål, og mange kan komme til at bruge det.
Og nu møder jeg unge mennesker, der siger, har du jeg har lige været op til eksamen, og jeg er jo ordblind, så jeg fik jo, og jeg synes, det var din stemme, så det var det også. Det var det. Tak, du har hjulpet mig med at bestå i biologi, så, men ved du hvad, så er alle glade, det var det, jeg håbede. Ja. Men ser min gode ven, der så har været med til at lave det, han siger, du kan jo ikke bede den stemme om at være vred. Du kan jo ikke bede den stemme om at være ironisk. Du kan jo ikke bede den stemme, alle de der mange følelser, som jo netop er det, doping er. Ja. Det kan den jo ikke. Så skal du lave et helt program, der hedder den her stemme med vrede. Ja. Men så skal vi jo for alle følelser lave... Altså, ja, så er det nemmere at bede en god skuespiller til at gøre det. Og i øvrigt, så er der stadigvæk, selv når man hører de meget dygtige ting, hvor man tænker, er det ikke et levende menneske, det der? Er det en maskine? Ja. Det har jeg hørt på engelsk. Ja. Så er der, når du hører det, bliver ved med at høre på det, så er der en eller anden melodi i det. Der er ikke det menneskelige aspekt. Faktisk, som det også er nogle gange at lave en lille fejl. Mm. Det kan være helt opmuntrende, hvis der sidder en speaker i en radio og siger, ej, hvad sagde jeg der? Og undskyld. Det, man vågner. Ja. Det der perfekte, hvor det bare kører. Ja. Det kan være rart nok, men der er også et eller andet kedeligt ved det. Ikke? Det er maskinelt, ikke? Ja. Det opfatter på en eller anden måde mærker vi noget maskinelt ved det. Ja. Så på den måde tror jeg, at jeg har svært ved at se, hvordan det dopingmæssigt skulle kunne gå ind. Og erstatte de levende mennesker. Og ja, det kan være, at man kan afspille det her om 50 år, så man siger, prøv at høre, hvad han troede. Så, okay. Jamen, jeg vil i hvert fald sige, at personligt, så jeg tror, at Frederik har det på samme måde, så ville vi synes, det var kedeligt at sidde og snakke med en algoritme i stedet for dig, Lars. Så vi er i hvert fald ret glade for, at... Jeg er en algoritme. Jeg skulle lige nævne det, sådan, så folk derude troede, at du faktisk var her. Nemlig. Ja. Men jeg tror faktisk, at vi er ved at være ved vejs ende her. Ja. Ja. Jeg har lige en ting, jeg skal have spurgt om. Ja, det skal du da. Og det er i forhold til Batman-serien. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange stemmer eller karakterer, du lægger stemme til i den serie. Der. Hvad skyldes det? Det skyldes faktisk, at vi startede ud med en overenskomst, der gjorde, at man fik løn for 3 timer, uanset om man var der 1 time. Og vores meget prisbevidste, dygtige købmand, som var også super dygtig tekniker, leder af sådan studio, da han så gik med på de her, så sagde han, vi skal besætte det sådan, så vi udnytter de der 3 timer. Så vi skal finde nogen, der kan lave mange stemmer. Og så lavede han et budget, der hed sådan cirka 5 eller 6 skuespillere til alt. Okay. Og så delte vi det op sådan, at Batman, der jo havde mange roller, eller mange replikker, det skulle så være 1 skuespiller. Ja. Og så skulle der rundt om ham være nogen, der kunne lave alt det andet. Ja. Det var også i Tintin, høre mig og Henrik Kofod, og i hvert fald os 2 lave. Kom meget igen. Så meget. Ja. Okay. Og det var ligesom opskriften for, at det kunne hænge sammen. Okay. I dag har vi gudskelov, vil jeg sige, en overenskomst, der gør, at du kan godt hyre en skuespiller 1 time, og ikke betale for 3. Og det betyder, at nu vil du meget oftere have 10 skuespillere, eller 12, eller 14, og det vil du også gøre i dag, hvis du skulle doppe Tintin. Ja. Så vil du kalde flere ind. Ja. Okay. Så det var jo selvfølgelig sjovt for os at sidde og lave det, og nogen synes jo, det er sådan, det skal være. Ja. Jeg kunne da godt se nogen sige, vi tager lige Tintin op igen, og nu skal vi lige have det bredt lidt mere ud. Ja. Okay. Så, men det var sjovt at lave. Det har været sjovt. Jamen, jeg synes også, det har været sjovt det her. Tusind tak for en behagelig snak, Lars. Velbekomme. Tak for din tid. Stor fornøjelse. Og således beruset af nostalgi og danske Disney-minder runder vi af for denne gang. Du lyttede til Stemme bag Stemme. Mit navn er Frederik Daggaard, og ved siden af mig sidder Kasper Nørre. Og vi håber, at du har hygget dig lige så meget i vores og Lars' selskab, som vi har gjort. Tak fordi du lyttede med.